Jamen, jeg synes, jeg var oven på pedalerne, og jeg havde det godt derude, så ja, det er jo også derfor, jeg ligesom prøver, fordi jeg har det godt. Det er jo klart, man prøver ikke at angribe, hvis ikke man har det så godt, så benene var gode, og ja, igen i dag synes jeg, at holdet gjorde det ekstremt godt og holdt mig ude af problemer hele tiden. Hvilke overvejelser lå der bag dit angreb? Jamen, bare prøve at give det et skud. Altså, dengang vi sad med 6 ryttere tilbage, hvor vi var med 2, der synes jeg egentlig også stadigvæk, jeg var godt kørende, men det var jo på stigningen for enden, og der tænkte jeg, at der var lige langt nok ind til mål. Så derfor, hvis jeg ville prøve, så ville jeg prøve på den sidste endemål. Og det uundgåelige tema i dag er jo også din hustrus artikel i Politiken. Hvor lægger du dig i forhold til de tanker, hun gør sig i den artikel? Jamen, jeg ved jo, at Trine hun støtter mig 100%, og hun vil gøre alt for at jeg præsterer 100% og vil kun mig det bedste. Men er du enig i de overvejelser, hun gør dig? Er det også nogle diskussioner, du selv har med holdet? Jamen, jeg har faktisk ikke læst den. Jeg har bare hørt noget om det, så jeg er ikke 100% sikker på, hvad der står i den. Jeg læser ikke medierne, mens jeg kører cykelløb, så det har jeg svært ved at svare på. Men har du ikke talt med hende om, hvad der vil komme ud i den artikel, og også i forhold til at måske at kunne have talt med holdet omkring de ting? Jamen, som sagt, jeg ved ikke lige, hvad der står i den, så det er svært for mig at have nogle kommentarer til. Jeg ved, at Trine støtter mig 100%, og hun vil mig det bedste, som jeg sagde. Så ja, det er det, jeg har sagt. Er du ærgerlig over, at den kommer og ligesom sådan skal tage fokus her under turen? Nej, det er ikke noget, der rører mig. Ja. Altså, det er jo sådan, det er.